Hej, jeg er Grypad, og jeg har lavet en ny plade. Den er kun lavet 100 eksemplarer, og er graveret, ligesom de plejer at være, i min egen hånd. Her. Der er to her, graveret. Den er også graveret. På bagsiden, der er forskellige helte. Jordens helte. Vi har forskellige helte her. Vi har Sankt Michael, skråstreg Geo. Bjergnes. Masser helte. Den anden har Carl Nielsen. 5 UFO'er. 4 til. Helgen. Det er ikke alle sammen helgene, det er også helte. Og vi har en gigantisk plakat. Andre nordiske helte. Motoren klar til kamp. Pladen kommer med kan komme med et specielt ikon. En klokkeikon. Runeikon. Monster. Billede. Eller et andet mytisk billede. Det ved, er der også et andet monster. Det kan være i, men den her jeg ikke. Okay. Det er hvis man bestiller den specielle version, der hedder ikonversionen. Ellers så er det vist, hvis der er til hele pladen. Jeg har lavet 100 eksemplarer, de alle sammen. Til bestilling via VVM hjemmesiden. Der kan I altså det har nogen interesse. Jeg ved igen her. Hvis der har nogen interesse. Kommer nær. Sådan der. Den her kan du se. Den her måde, det var altså. Ja. Og den side her. Poul Erik Vejgaard. Og kopiering. Jeg ved ikke, om man kan se kopieringer. Okay. Så hvis den har en interesse, så er det altså VVM